Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Tamaris. Her har vi fat i en super smart pump, lavet i sort tekstilstof, som ligner nubuk. Den er sort over det hele, også på hælen. Indvendig er den skinbelagt, så man har en lækker sol at gå på, og ellers så sidder den her pump rigtig godt fast på foden. Og den kan rumme en god bred fod, og der er også god plads opad ude ved tæerne. Der er plateau under, så den er ikke nær så højt, som den ser ud. Det er lidt det samme som at skære så et stykke her af hælen. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.